Hej og velkommen til den her lille video omkring APP'erne, som er tillæg til de allerede kendte AB'er. Der findes 4 APP'er, og den ene er projektudvikling. Så har vi projektoptimering, driftskrav og incitamenter. Det er altså dem, vi kan vælge og anvende i sammenhæng med vores AB'er. Det er jo sådan, at de selvfølgelig sigter mod nogle bestemte. Så når vi kigger på vores almindelige, altså ABR18, AB18 og ABT18, så vil de have nogle snitfladeområder, hvor de her tillæg altså bliver anvendt. For ABR18 og AB er det projektoptimering, og for AB18 og ABT18 er det altså vores driftkrav og vores projektudvikling. Så det vil sige, at altså vores projektoptimering kan anvendes både på ABR18 og på AB18, vores driftkrav både på AB18 og på ABT18, og det samme for projektudviklingen. Incitamenterne kan altså anvendes på alle 3. Men fælles for det her, det er så, at de sigter mod vores projekttrekant, prøver ligesom at gøre den bedre, altså inden for økonomi, tid eller kvalitet i de her, gennem de her tillæg. Så hvor er det, vi anvender dem henne? Ja, hvis vi kigger i forhold til vores faser, så har vi altså vores projektudvikling, der hvor vi netop danner vores projekt på baggrund af et byggeprogram. Så der får jeg altså entreprenøren tidligt ind til at medvirke til et rigtig godt projekt. Projektoptimeringen ligger senere. Det ligger altså efter vi har udbudt vores projekt, så kommer vi i udførelsesprojektet til at kigge på, hvad kan gøres bedre der. Den kan selvfølgelig også strække sig ind i udførelsesfasen. Driftkravene de ligger altså efter aflevering. Og så skal det siges til dem her, der er altså også i YBL18 og YBL19 nogle afsnit, som hæfter sig til de her tillæg, altså blandt andet projektoptimering, og så har vi commissioning for driftkravsdelen. Som I nok har lagt mærke til, så ligger incitamenterne ikke nogen steder på faserne her. Det er fordi, at den kan bruges stort set på alle faserne. Det er også vigtigt at sige, at de skal jo selvfølgelig indskrives i det udbud, man nu sender ud. Altså det vil sige, driftkravene kan vi jo ikke vente med at skrive ind til, at vi har lavet afleveringen af vores projekt. Det skal selvfølgelig være en del af det udbud, vi laver, når entreprenøren skal give pris på projektet. Og det samme gælder for de 2 andre. Så lad os prøve at dykke lidt ned i dem. Vi starter selvfølgelig med projektudvikling. Og som nævnt på fasetegningen før, så er det altså, at vi tager entreprenørens kompetencer ind, inden vi når til vores myndighedsprojekt, sådan så at vi får dannet projektet med entreprenørens tanker og idéer. Her bliver han så betalt efter medgået tid. Det betyder også, at den her udviklingsfase skal gennemføres i 2 hovedfaser, som det så fint hedder. Det er vores projektudviklingsfasen, og så er det vores færdigprojektering og udførelsesfasen. Og det har vi altså en projekteringsleder, der står for at styre den proces. Det betyder også, eller det er faktisk vigtigt at understrege, at projektudvikling er ikke entreprenørprojektering. Det er stadigvæk rådgiveren, der altså projekterer. Så hvad skal der være i bygherrens udbud, når man skal anvende det her tillæg? Jamen, der skal være det grundlag, som entreprenøren nu selvfølgelig giver tilbud på med den her projektudvikling i sig. Det vil altså sige byggeprogrammet og de skitser, der nu eventuelt er med der. Så skal der være en organisationsform, altså hvad er der inden for vores rådgivning og vores entrepriseform, der er tiltænkt til det her projekt. Omfanget, hvor der skal laves projektudvikling, og hvilket mål der er for den projektudvikling. Det skal selvfølgelig angives i de her tidsplaner med de her delfaser, jeg nævnte i før. Så vores hovedtidsplan skal altså indeholde delfaserne. Og hvis der er nogle retningslinjer, der skal følges, så skal de selvfølgelig også være en del af udbuddet. Hvad endnu vigtigt er, det er altså den her økonomiske ramme, altså den targetpris, som det er for projektet, som entreprenøren skal holde sig indenfor sammen med rådgiverne. Hvis det er, at nu bygherren han tænker, at han vil afbestille opgaven efter, at der er sket en projektudvikling, jamen så har entreprenøren altså også ret til noget godtgørelse. Så hvis det ikke er et konkurrenceparameter, han skal konkurrere på i udbud, jamen så skal det også fremgå af bygherrens udbud, hvad den her godtgørelse består af.
Og så var der jo nævnt det her med den her targetpris, altså lidt en omvendt licitation. Det vil altså sige, at bygherren har en budgetramme og ønsker at vide, hvad han kan få inden for den fastsatte ramme. Hvor vi jo ellers er vant til at, eller man kan sige modsvarende det, vant til det er jo så måske så meget sagt, men vi har den almindelige licitation, hvor vi altså er bygherres, der kravspecificerer, og der enten konkurreres på tildelingskriteriernes billigste pris eller økonomisk mest fordelagtige tilbud. Så det er altså lidt omvendt af et almindeligt udbud, kan vi kalde det. Og så er det jo entreprenøren, han skal give et tilbud på det her. Og det skal jo selvfølgelig også indeholde noget. Og nu står der det første tilbud. Det er fordi, det er delt op i to det her. Først så skal han nemlig give tilbud på projektudviklingen. Så der er altså en timepris for deltagelse i det her projektudviklingsfasen. Og så har han et procenttillæg, som skal tillægges de her udførelsesudgifter, når han skal give det næste tilbud. Altså tilbud på udførelse og bygge- og anlægsarbejde. Og den her godtgørelse, altså hvis det var et konkurrenceparameter, og bygherre ikke har beskrevet det i sit udbud, jamen så skal entreprenøren angive, hvad han vil have som godtgørelse, hvis opgaven altså afbestilles. Under den her projektudvikling, så er det så, at entreprenøren altså løbende skal foretage prissætning af de her udførelsesudgifter. Og det skal han gøre efter det, man kalder åben bog-princippet. Det vil altså sige, at rådgiver og bygherre får indsigt i hans prisdannelse af det her projekt. Og når den her fase så er overstået, altså projektudviklingen er færdig, jamen så er det, at han skal med udgangspunkt i det her procenttillæg, han havde angivet før, altså prissætte selve udførelsen af arbejdet, altså komme med sit, kan vi kalde det, endelige tilbud på så udførelsen. Og hvor er det så, man kan anvende det her? Jamen altså, der er jo selvfølgelig ikke nogen grænser, men ofte så vil det jo være på komplekse projekter, der har ny eller vanskelig byggeteknik, der har mange installationer, hvor der er noget særligt omkring vores logistik. Det kan være pressede byggepladser, eller hvor der er rigtig meget, der skal foregå også sammen, altså mange samme processer, samtidig så logistikken er et vigtigt element. Og selvfølgelig også, hvis vi anvender nye materialer og teknologier, eller hvor vi bare tænker, at vi kunne godt tænke os nogle bedre løsninger og nogle færre ændringer undervejs i det her projekt. Så det er i hvert fald en måde at se ind i, hvornår det kan være en idé at anvende det her projektudviklingstillæg. Der kan selvfølgelig også være mange andre grunde. Det her det er bare et udpluk. Nu bevæger vi os lidt videre til projektoptimeringen. Så nu har vi altså udbudt vores projekt, og det vil altså sige, nu gennemgår entreprenøren det her projekt for at se, om han kan komme med nogle forslag, der kan optimere inden for projekttrekanten, kan man sige. Så igen, det er altså ikke entreprenørprojektering, det er et samarbejde, man har gang i nu. Så derfor er det stadig projekteringslederen, der altså planlægger, tilrettelægger det her og indkalder og leder optimeringsprocessen. Så hvad skal bygherre så have med i sit udbud til det her tillæg? Jamen, det er simpelthen, hvad er det, at entreprenøren han kan komme med forslag til. Og så skal man være opmærksom på, de her forslag, der kommer, at ændringerne altså ikke må være så væsentlige, at de udløser krav om en ny udbudsrunde. Jævnfør de udbudsretlige regler for projektet. For eksempel kan vi kigge her i udbudsloven paragraf 180, altså, hvor der er de her 15% af den oprindelige kontrakt. Så der skal man altså være varsom, når man definerer den her optimeringsproces, hvad det er, at entreprenøren kan komme med optimering på. Og så skal vi også fortælle entreprenøren, hvad det er, han så får i bonus for de besparelser, han nu altså kan komme med. Og det skal jo så fremgå af hans slutopgørelse selvfølgelig. Og for at han kan vide, hvor lang tid han har til det her, og kan planlægge det ind i sit tilbud, jamen så er det jo vigtigt, at han har et startslutidspunkt for den her proces og dens enkelte faser. Så det skal selvfølgelig fremgå af vores hovedtidsplan for udbud.
Så når entreprenøren så kommer med tilbud, jamen så er det selvfølgelig i den her optimeringsproces, enten kan være indeholdt i vores tilbudssum, altså den samlede sum for alle hans ydelser hedder det, eller det kan være som medgået tid, som vi også havde her i projektudviklingen, eller også kan vi simpelthen lave et særskilt tilbud på projektoptimering. Og som nævnt, jamen så fremgår det jo altså af vores YB og vores YBL 18, det her projektoptimering. Og der står jo i YB'eren, altså at bygherrerådgiveren kan bistå med nogle ydelser herunder teknisk og økonomisk vurdering af alternativer, som er foreslået af rådgiver eller entreprenørerne. Så har vi indstilling til bygherren om eventuelt valg af alternativer, altså man kan hjælpe bygherren på vej til at træffe nogle gode valg, forhåbentlig. Så har vi koordinering af valgte alternativer med andre rådgiver og entreprenører, altså den efter viderebehandling af de her optimeringer. Og så har vi også opdatering af rådgiverens projekt med valgte alternativer, og selvfølgelig kvalitetssikring af dette. Så det er altså det, som man kan tilvælge til YB19, når man har en bygherre rådgiver på projektet. Og det er faktisk stort set præcis det samme, der står i YBL 18. Så hvis man har den med i sit afgrænsningsskema, jamen så er det de her ydelser, man altså har med. Det er jo vigtigt, at man får præciseret ydelsernes omfang i kontrakten, at man ikke bare sætter kryds og tænker, så er vi helt enige om, hvad der ligger i det her. Hvor skal vi så, eller kan vi anvende det her med projektoptimeringen? Jamen det er, hvor vi gerne vil give noget mere ejerskab til entreprenøren på projekterne blandt andet. Det kan skabe et bedre samarbejde. Og så der, hvor vi også gerne vil have noget besparelse på vores økonomi og vores tid. Og der har entreprenøren jo en stor mulighed for at komme ind med indkøbsaftaler og indsigt i byggeprocessen for hans virke. Og også hvis vi gerne vil have en forbedret kvalitet inden for den økonomiske rammesætning, jamen, så er det også noget, vi kan anvende det her. Men igen, husk nu, at det må ikke udløse en ny udbudsrunde. Og igen, så er det her et udpluk. Der kan også være andre årsager til, at man ønsker at anvende projektoptimering. Så skal vi til at kigge over i den, der hedder driftkrav. Og nu er vi altså nået hen efter afleveringen. Fordi at, som vi kan se her, ved driftkrav forstås krav til arbejdets driftmæssige ydeevne efter afleveringen og i brugtagning, som ikke kan konstateres opfyldt ved afleveringen. Så det vil altså sige, at vi skal have taget vores bygning i brug, for at kunne se, om de her krav altså opfyldes. Og det kunne fx være, at vi har kravsat, at en temperatur i et opholdsrum skal holdes på 22 grader plus minus 2 graders udsving, eller at CO2-niveau holdes på maksimalt 1000 ppm. Det kunne være nogle af de krav, vi har sat, og der er jo mange andre at vælge imellem. Det her er bare eksempler. Så udbudsmaterialet for bygherre skal altså så indeholde driftskravets indhold og forudsætninger. Det er det, hvis vi siger, at temperaturen skal holdes på et bestemt niveau hjemme, så er det for blandt andet vigtigt at vide, måske hvor mange mennesker og hvad for noget udstyr, der skal være i det her rum. Og det samme med CO2-niveauerne. Så vi skal altså huske at skrive de her forudsætninger ind, så når der senere skal laves nogle målinger, skal vi jo også have set på, om forudsætningerne så er opfyldt. Og selvfølgelig netop måling af driftkravet og forudsætningerne er opfyldt efter aflevering herunder, hvilke driftperioder målingen skal foregå i, eller indgå i, som det står her. Hvordan målingen skal foretages, og af hvem og hvornår målingen skal udføres. Og hvis nu, at målingen er betinget af, at der er afleveret drift- og vedligeholdelsesmateriale, jamen så skal det selvfølgelig også fremgå af det her udbudsmateriale. Og det er altså så bygherre, der indkalder entreprenøren til målingens påbegyndelse og afslutning. Og han laver også den her protokol, som angiver, hvorvidt kravet så er opfyldt eller ej. Og den skal han så sende til entreprenøren, som så kan komme med bemærkninger og eventuelle forslag til, hvordan kan det afhjælpes det her. Og så er det vigtigt at huske, at det, der står i AB18 omkring afleveringsprotokol, altså også er gældende på de her målinger, selvom de altså jo laves, kan man sige, efter afleveringen. Og hvis det nu er sådan, at man har forhalet, eller af en eller anden årsag ikke har kunne levere
drift- og vedligeholdelsesmateriale til tiden, så et års gennemgang altså bliver flyttet, jamen så er det, at entreprenørens sikkerhed først nedskrives efter målingen er afsluttet. Og de her, adgang til hurtig afgørelse jævnt for vores AB18 er altså også stadig gældende, når vi arbejder med de her driftkrav. Så selvom vi er kommet langt hen i processen, så er det vigtigt, at vi stadig kan få en hurtig afgørelse, hvis vi er uenige om det, der står i protokollen, eller måden, hvorpå nogle ting er gjort. Altså, når der opstår tvister. Og så nævnte jeg jo, at YB19 og YB18 altså også har et afsnit omkring commissioning. Og hvad så er for nogle ydelser, at de her to parter, henholdsvis bygherrerådgiveren eller en rådgiver på sagen, altså kan bistå med. Og det er her deltagelse i kommunikationsorganisationen, dokumentere commissioning-kravene hedder det, er i-arbejdet i projektfaserne, og så er det at give bidrag til commissioningsledernes commissioning-plan, besvare udstående punkter i commissioning-loggen, besvare kommentarer fremstillet i commissioningsgruppens granskninger, give bidrag til testscenarier, indhold i testparadigmer og give bidrag til indhold i undervisningsforløb. Og selvfølgelig deltage i commissioning-testen. Og igen, så er det præcis det samme, der står i YBL 18. Og det her commissioning kan man altså læse mere om i Værdibygs folder om commissioning-processen, som giver et rigtig godt indblik i, hvad er commissioning for en størrelse. Og igen, det er altså et tillæg, vi kan bruge, eller kan bruges som i sammenhæng med det her tillæg driftkrav. Og hvornår er det så, at vi bruger tillægget? Jamen det er på de sager, hvor vi altså har stor fokus på performance og stabil drift. Og det kan der jo være på rigtig mange projekter. Så mangler vi kun en, og det er incitamenter. Så lad os prøve at dykke ned denne gang. Incitamenter består egentlig af en masse bonusordninger, som kan udløse økonomi til de parter, der nu er på sagen. For eksempel hvis der ikke er brugt de her afsatte midler til uforudsete udgifter, som bygherren selvfølgelig har afsat, sådan så at man er enige om beløbsstørrelsen. Så hvis de ikke er blevet brugt, jamen, så kan det også udløse en bonus til de forskellige parter. Det samme hvis der er opnået besparelser på projektet, jamen, så kan der også udløse besparelser, og det er selvfølgelig vigtigt, at de her besparelser skal være godkendt af bygherren. Bonus ved rettidig aflevering af udbudsprojektet, og det er jo sådan, når vi arbejder med ABR18, når vi er rådgiverne. Så hvis de får afleveret det her til tiden, jamen så udløser det også en bonus. Bonus ved mangelfri aflevering til aftaletid, og også hvis der er afleveret mangelfrit før tid, kan det udløse bonus. Der er også en bonus, hvis man fastholder nogle nøglemedarbejdere, og også hvis der ikke opstår nogen arbejdsskader. Og det er så selvfølgelig vigtigt altid, når vi har de her bonusordninger, at man får beskrevet tydeligt, omfanget af dem, og hvordan det påvises, de her forskellige bonus. Det, der giver bonusen. Det var det, jeg ville sige. Så hvornår anvender vi det? Jamen det er jo, når vi gerne vil have noget motivation for samarbejde mellem de parter, der nu er på projektet, og give dem altså et fælles mål at arbejde hen imod. Det er dog vigtigt, at man skal have et øje på, at det kan have indvirkning på arbejdsmiljøet, hvis altså nu de her medarbejdere bliver presset til at skulle aflevere før tid, altså bruge rigtig mange timer på jobbet for at nå den her tidligere deadline, end der egentlig er aftalt, for at virksomheden kan få en bonus. Så der skal man altså også være opmærksom på, hvordan kan man lægge de her bonusser ind i projektet, uden at det kommer til at skabe et dårligt arbejdsmiljø hos de her forskellige parter. Der ligger selvfølgelig den her med fastholdelse af nøglemedarbejdere, som kan bidrage til det. Men det er igen vigtigt at få sat de rigtige rammer, når man bruger det her tillæg. Og med de ord, jamen, så er videoen faktisk slut. Og jeg håber, at du har fået indsigt i, hvad de her APP'er er for noget, og hvornår man kan anvende dem. I må have rigtig god arbejdslyst.